Velkommen til Home Boligspil. Med Home Boligspil kan du handle bolig og spille med og mod dine venner på Facebook. Find ud af, hvem der er bedst til at handle bolig, og få den vist frem til så mange som muligt. Hver gang en anden spiller besøger din bolig, stiger den i pris. Og stigende pris giver en bedre handel til dig, når den sælges. Jo bedre du er, des højere status opnår du. Her er lidt intro til spillet. Efter du har tilføjet applikationen på Facebook, kommer starttiden, hvor du skal starte spillet. Du har mulighed for at tilføje boligspillet som bogmærke, så du nemt kan finde spillet igen på din Facebook-profil. Desuden har du mulighed for at invitere dine venner til spillet. Inden du starter spillet, bør du læse reglerne, så du er godt rustet til at tage kampen op med vennerne. På siden boliger kan du se diverse boliger efter forskellige kriterier. Mest sete, venners boliger, billigste, dyreste osv. På inspirationssiden er der også mulighed for at slå genvej til boligsøgningssiden. Live-feedet viser venners aktiviteter i spillet. For eksempel kan du se, hvem som lige har købt bolig. På boligsøgningssiden kan du søge diverse boliger frem efter forskellige kriterier. Du kan f.eks. lave søgning på type, søgning på pris, eller søgning på sagsnummer, hvis du har en bolig til salg på Home.dk. Visning af den enkelte bolig afspejler den virkelige boligbeskrivelse og billeder fra Home.dk. Spilprisen er dog fiktiv. Spilpris. Prisen stiger med 10.000 hver gang boligen bliver vist. Du og andre brugere kan købe boligen ved at trykke på knappen. Hvis en anden spiller allerede ejer boligen, kan du købe den mod et gebyr på 50.000 kroner, som lægges oven i prisen. På siden vil også blive vist en beskrivelse af boligen, som den fremgår på Home.dk, et billedgalleri samt link til Home.dk, samt den rigtige pris på boligen, hvis du måtte have lyst til at købe den i virkeligheden. På din side kan du se dine boliger og få et overblik over, hvordan det går i spillet. Du skal hver dag kl. 12.30 betale 10% i skat af boligværdien, så husk at have nok penge i banken. Du vil kunne se en liste over dine egne og dine venners boliger, og se hvilke venner, som spiller med i Home Boligspil. Under siden beskeder får du de seneste nyheder, som du bør tage stilling til. Beskeder, som er markeret med rødt, er kritiske, og vil blandt andet fortælle dig, hvis du er ved at gå konkurs. Beskeder kan slettes ved at trykke på det røde kryds. Tryk på startknappen her på siden og kom selv i gang med spillet.